Hej sammen. I dag der skal vi gennemgå, hvad der er i min taske, og det er en lidt anden version, hvad der er i min taske, end den jeg lige har lavet for noget tid siden. I dag der skal vi gennemgå, hvad jeg tager med, når jeg skal ud og rejse. Når den her video den kommer ud, så skal jeg på studietur om lørdagen, altså den 4. oktober. Så der synes jeg, det ville være oplagt for at fortælle jer, hvad jeg tager med, når jeg skal ud og rejse. Og jeg har lavet en video, hvor jeg forklarer, hvad der er i min taske, når jeg går i skole. Og det er den samme taske. Det er den her kæmpe taske fra Gina Tico. Og den har det her kæmpe kranium om foran. Og så har den et kæmpe stort rum, og så nogle små lommer indeni. Det jeg selvfølgelig har med, når jeg skal ud at rejse, og som jeg vil begynde at have med mig nærmest overalt, det er mit kamera. Det er mit Canon EOS 1200D, og dertil har jeg en taske og en rem og min oplader. Og den taske, jeg har, det er den her. Den ser sådan ud. Den er lille og fin, og så har den. Så er min rem her i, for den har jeg ikke lige på lige nu. Og så har den et fint rum, hvor at den kan støtte, og så kan jeg have noget lille smule opbevaring hernede. Her har jeg bare sådan en lille klud til at rense min linse og skærm. Noget, der er utrolig vigtigt for mig, lige meget om det er en tur på 10 minutter, eller om det er en time, eller lige meget hvad, når jeg er ude at rejse, så hører jeg musik. Og jeg er helt vildt glad for det her headset, og det er fra Sennheiser. Jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det, så det må jeg lige undskylde. Men det her headset, det er så godt. Det lukker alt lyd ude, sådan at der ikke kommer billyde og så videre og forstyrrer en, når man har musik. Og det er jeg så glad for. Og det sidder så godt på hovedet, og jeg kan næsten ikke høre, hvad jeg selv siger. Så det kan kun anbefales. Noget, som jeg også finder meget behageligt at have med, når jeg er ude at flyve. Det er ikke så tit, jeg gør det, men når jeg gør det, så synes jeg, at det er utrolig dejligt at have en Nike-pude med. Og det er bare sådan en helt almindelig blå en. Jeg ved ikke, hvor jeg har den fra, fordi at det er faktisk min mors, og hun har haft den i super lang tid. Og i stedet for at gå ud og finde en helt ny en, så tænker jeg, så kan jeg godt låne hendes. Og den fungerer fint. Det her det kommer til at virke lidt underligt for nogen, men jeg kan godt lide at have min egen pude med. Det her det er bare en helt almindelig lille bitte pude. Det er faktisk en, jeg tror min mor, hun har snuppet den. Og det er en helt almindelig pude fra en gang vi har været ude at rejse, som jeg bare puttet i et lille baby senge tøjs, pude, lagen. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Når jeg er ude at rejse, eller når jeg er ude at køre tog, eller så videre, så bliver jeg sulten. Så vi skal ud på den her lange togtur helt til København. Og vi skal ud og flyve i 3 timer. Og vi skal vente i lufthavn i 4 timer. For, bare i København for at kunne komme med flyet til Grækenland. Og lige for tiden, der har jeg elsket den her snack. Det er Kims rugeflager, og det er med sour cream and onion. Jeg lige prøver at klemme den af. Og jeg har allerede spist lidt af dem, fordi jeg tager dem også nogle gange med i skole. Men jeg vil selvfølgelig købe en helt ny pakke, så at der er nok. Men de ser sådan her ud, og I har sikkert set dem før. De er simpelthen så gode. De smager så godt. Det er nærmest ligesom små kiks, og så smager det bare sour cream and onion chips. Det er himmelsk. Noget jeg ikke kan undvære lige meget, hvor jeg er henne, om lige meget hvad, kan jeg ikke undvære solbriller. Jeg har den i det her etui, og den er for glitter. Og min solbriller det ser sådan her ud, og det er lidt i bare en kopi af Ray-Ban. Og de fungerer fint for mig, der de er meget gamle, men de holder, og de giver mig ikke hovedpine. Når man er ude at rejse, så skal man have en plastikpose, hvor at, eller en gennemsigtig taske, men jeg har ikke nogen af delene, ikke lige nu. Men jeg skal have fat i nogle plastikposer, sådan en gennemsigtig pose i hvert fald bare.
til jeg kan putte min håndcreme og så videre i. Og jeg har en desinfektionsmiddel, håber jeg sagde det rigtigt, den her med, og den er bare super dejlig her, fordi man er i en lufthavn, og der er så mange bakterier over det hele, så den er super dejlig her med. Og den er fra Tieren. Jeg har min elskede håndcreme med, og den er fra Matas med granatæble, og den dufter så godt. Med de her ting, der skal man huske, at det skal være under 100 ml, for ellers så bliver det smidt ud, og så må man ikke have med det på flyet, så det er super ærgerligt, hvis det sker. Og så har jeg lomtaklæder med, fordi at vi skal ud og vi skal spise, og så kommer der make-up eller sådan et eller andet ud over det hele, og mine snacks, de krummer også lidt og så videre, så er det rigtig, rigtig dejligt at have lomtaklæder med. Og dem har jeg et par pakker med, både i min mavemælde, som jeg lige viser lige med, og bare i min taske til at flyde rundt. Og så har jeg vekslet penge, og fordi vi skal til Grækenland, så skal jeg have vekslet til euro, og dem har jeg i den her lap, hvis man kan godt kalde det. Det er en, jeg har brugt før, så der er lidt tage for, at det ikke skulle ryge ud. Og det gør jeg nok igen, indtil jeg skal bruge dem. Og der er både sædler og småpenge, og det er som regel også derfor, jeg har tæppet den sammen. Det sidste, jeg har i min taske, det er mit mavebælte. Og jeg kan rigtig godt lide at have mit mavebælte med ved siden af. Ellers har jeg bare min pung og så videre i den her. Jeg har mit pas med, flere lomtaklæder, min lille pung, kan man godt kalde det, hvor alle mine kort og så videre er i. Jeg har hørepropper med, fordi hvis jeg ikke hører musik, så og hvis der er en, der snorker ved siden af mig, eller så videre, så kan jeg rigtig godt lide at have ørepropper med. Jeg har tyggegummi, kan ikke leve uden, og det her det er Juicy Fruit, som jeg har købt nede ved grænsen. Jeg har en babylips med, og det er den Intense Care, og den er med SPF 20. Jeg har en lille bitte håndcreme med, og den her den er for urtekram. Det er en, jeg har fået i min goodiebox. Jeg ved ikke, hvad de her hedder, men det er sådan en, man kan have med, når man rejser, så man ikke behøver at have sin fulde størrelse parfume med. Og så fylder jeg den bare op med min parfume, jeg nu har lyst til at have med. Så har jeg sådan en lille fin en her med. Og den er så smart. Den har sådan en lille, sådan en, der kan sidde fast på vinduet, sådan en klæbeting. Og så tager man den ud, og så er det en, man kan putte i, for eksempel i sin telefon, og så er der to, der kan høre musik på samme tid, eller se film, eller hvad man kan. Og jeg tænker, den vil være utrolig god til, når vi er i flyveren. Eller generelt bare, vi sidder og venter, eller i bussen eller noget, og man gerne vil dele en sang. Så har jeg et spejl med. Og jeg aner ikke, hvor jeg har fået det her spejl. Jeg har haft det så lang tid, men den er så fin, og det er sådan rose, og så er der bare et lille spejl. Så har jeg min fuldstændig fantastiske læbepomade med, og det er min yndlings over alle læbepomade. Jeg har ikke fundet en, der slår den her endnu overhovedet. Det her, det er med aloe vera, og jeg aner ikke, hvor man købte den her. Min onkel, morbror, hvad man nu kalder ham, han bestiller dem her igennem sit firma, fordi at han har en eller anden kontakt. Men jeg aner ikke, hvad for et firma det er, der laver dem. Men det er en aloe lips ved jojoba, og det er simpelthen bare med aloe vera i. Det sidste, jeg har i mit mavebælte, det er en elastik og en masse hårnåle. Man kan aldrig få for lidt hårnåle, fordi de bliver alligevel væk. Det var så det sidste, der var i mit mavebælte, og den er forresten for Pieces. Og den er et par år gammel, vil jeg tro. Jeg tror ikke, man kan få den mere, men der er rigtig, jeg har set rigtig, rigtig mange, der har. Nu er min taske tom, og nu har jeg set, hvad der er i min taske, når jeg er ude at rejse. Jeg glæder mig så meget til at komme ned i varmen, fordi at Danmark det er et koldt sted lige ved det. Og jeg har slet ikke lyst til, at det skal blive efterår lige nu, fordi at det er simpelthen så koldt, og jeg kan slet ikke vende mig til at gå fra shorts og så til lange bukser hele tiden. Og især ikke, at jeg ikke kan gå i toppe. Så jeg har pakket min toppe og det væk, mit sommertøj væk i en taske og lagt det op ovenover mit skab. Og fundet mine svætre og cardigans og længere ærmer og kortærmede trøjer frem. Det eneste, jeg faktisk nærmest kan lide ved efteråret, det er, at man kan gå i de her varme svætre, og man kan ligge under dynen med en kop te og se en dejlig film, og man kan gå med mørk læbestift og have lidt mørkere makeup på, hvilket jeg er utrolig meget til.
Og det er bare så hyggeligt. Og sådan noget. Det eneste, jeg ikke kan lide, det er kulden. Det er simpelthen koldt udenfor. Det er jeg ikke særlig meget fan af, fordi at jeg fryser nærmest hele tiden. Så ja, det var det for den her video. Jeg håber, I vil se med i min næste, som udkommer næste onsdag. Og så må I have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej!